Hej, jeg hedder Jens Buk. Jeg har et mindre konsulentvirksomhed, og jeg har som mange andre den samme udfordring med online marketing. Det er, at det er godt lige at få gjort, men det er ligesom om den ene dag tager den anden, og så får jeg det ikke gjort. Det gør vi nu noget ved, fordi at vi mødes en gruppe selvstændige hver mandag fra 17 til 19. Det gør vi nede på Havneparken 2, også kaldt Slagteriets Udviklingspark. Det kræver ikke nogen forudsætninger. Det kræver egentlig bare, at du har interesse i at lave online markedsføring af din virksomhed. Og ved at vi mødes en gang om ugen, så får man det ligesom gjort. Det er ligesom det, der er fokus der, og så kommer man også til at møde andre iværksættere. Så hvis du har lyst til det, så duk op på mandag kl. 17. Og det kræver ikke noget, det koster ikke noget. Du kan se nede i kommentarerne, hvad det hele handler om. Vi ses. Hej.